den gik først i jorden, hvorved brandrøret blev slukket. Så slog den ligesom smut, og så slog den så igennem gården ind til stuehuset. Og så lå han der, paralyseret på gulvet, og granaten lå ved siden af syden. Men den sprang ikke. Det, som er ret enestående ved den her begivenhed, vi har her i dag, det er, at vi har samlet kanonen, granaten, en efterkommer af ham, der afskød granaten, og efterkommer af dem, som granaten ramte. Og det er vist nok temmelig usædvanligt.